Ja, jeg siger velbekomme. Det er noget tyndt kaffe, Heidemus. Synes du, det synes smager dejligt? Kaffe? Hvad for noget kaffe? Kommer du gennem her med salgsvognen om et øjeblik? Nej, men der står lunepølser i jabogænden. Ja, det gør der da også. Ja, hvad er tænkt over tingene her, Balsen? Ja. Skal der prøve til? Du kan også bare tage toget. I februar har vi over 10.000 super billige billetter til rejser over Storebælt. Få fingre i en af dem lige nu på dsb.dk. DSB Orange. Kom med.